Thank you, UEFA Foundation for Children. Det er sjovt, og det er fedt, at vi spiller meget sammen og gør hinanden bedre. Man bliver spillet, og sådan, det gør man ikke rigtig normalt, hvis man spiller fodbold nede i skolegården. Fordi så man ikke altid, hvis man ikke er den bedste, så spiller folk ikke rigtig en. Det kan være, at de kommer lige fra skolen og er trætte, men lige så snart vi så kommer i gang, så er der smil og grin og sammenhold. Vi gør jo rigtig meget ud af at sige, I skal gøre hinanden gode. I skal spille hinanden gode. Og det gør de, og det tager de til sig. Man bliver sund, og man har det godt med, at man har lavet motion. Og bare det, at det bliver lettere at lave det for hver uge. Fordi når jeg har spillet hockey i weekenden, jeg har været hjemme, så har jeg været meget hurtigere sådan end normalt. Du er for hurtig. Altså først og fremmest er vi jo rigtig glade for den her donation. Det er jo en kæmpe stor gave, både til julemærkehjemmene og til børnene, og det er jo en kæmpe stor mulighed for dem, for at få lov til at prøve at fortsætte med at spille fodbold, fortsætte ude i klubberne, fortsætte med at engagere sig i fritidstilbud og alle de gode tiltag. Så vi er meget, meget taknemmelige.